Men mine damer og herrer, vi har en ny guitarist. Han er Martin T. Vi prøver det igen. Mine damer og herrer, I kender ham alle sammen som Sigtyr fra Exmortem. Men vores nye guitarist her er Martin T. Det sidste nummer i aften er fra Vindication. Det er et nummer, der hedder lange lygter og ring!